Karen, hvad er det, du laver? Strikker. Hvornår har du lært at strikke? I dag. Den er rigtig fin, den der, du har. Min strikkelise. Må jeg prøve at filme lidt tættere på? Ja. Ej. Det klarer du vel nok rigtig godt. Mm. Har du prøvet det før? Nej. Det ser meget, meget professionelt ud, det du laver. Og du ser meget koncentreret ud. Jeg koncentrerer mig ikke engang om skærmen. Karen, hvad skal det blive, det du sidder og strikker? En halskæde. Ja. Jeg filmer den lige, din halskæde hernede. Er den til dig? Nej, til Sofie. Okay. Hvor lang tror du, den skal være? Ja. Har du lavet alt det der bare i dag? Mm. Det er altså ret sejt. Mm. Men jeg tror godt, du kan nå at få lavet en til Sofie så, hvis du er så hurtig. Men denne her er til Sofie. Okay. Hun er heldig, hende Sofie er hun. At have en ven som dig. Og der skal... Eller at have en bonuskusine som mig. Ja, det er rigtigt. Hun er ikke bare min ven. Hun er også min bonuskusine. Nej, hvor skønt. Og der skal 2 perler på. En klokke og en helt almindelig perle, der er blå med en blomst. Har du været ude og købe dem? Jeg tror, at René vil være stolt. Det tror jeg også, han vil. Og det er jeg godt nok også. Du er godt nok skrab til det. Og jeg er selv stolt. Det kan jeg godt forstå, at du er.